Shut up and sit down. Dorian Gray. Ja, du ved bogen. Det ser meget godt ud. Ja. Skærrig. Nej, det bliver først rigtig... Altså, underlige billeder. Det er... Jamen... Er det et æble? Hvor? Der. I midten. Der. Midten? Ja, der. Der. Er det et æble? Er det Snehvide? Kan det godt være. Josefine, har du ikke taget dine briller på? Jeg kan ikke se, nej. Du har ikke taget dine briller på? Jamen, så bliver det mere vildt uhyggeligt. Ej, her, der er klat, der løber hen efter mig. Du er dum. Du må godt låne vin. Ikke dem her, fordi så kan jeg ikke se. Nej, men så skal se, der er en dame, der er blevet rigtig mæt af dage, tilfældigvis, mens manden sidder og kigger. Ja, og børn i baggrunden. Ja, men så har de nok lært, at de skal holde deres lille dumme mund lukket. Hvad er det? Ja, det er sådan en hundeting. Det er en hundekur, eller mundkur hedder det. En hundekur. En hundekur. Til verdens mindste hund. Aha, og der er ikke nogen... Er der nogen penge i jakkerne, vi kan rippe? Det ser... Nej. Nøj, det er en pissed off baby. Hvad er det der? Meget sulten fugl. Ja, hold da op. En grif. En hypogrif. Hvad med det? Er der ikke noget i bogen? Nej, der var ikke. Der kunne vi ikke tage. Ej, hvor dårligt. Det er a house with little people. Maybe once. Shiny shoes. Very strange and shiny. Jeg kan ikke lide det torden der. Så er der honey, I'm home. Stort hus. Ja. Gud fader, hvor det regner. Hey, look at stuff. An artist's triumph. Nå, der skribler noget ud. Hvad er nu det her for noget? We would like to ask you to cease bothering our pest control specialist as well as refrain from sending us any more of your highly inappropriate letters. Det lyder jo ligesom noget. Ja, inappropriate letters. I'll have you know that my mother is a respectable woman and does not take kindly to such accusations. Yeah. All of our employees der er ikke reported absolutely no signs of a rodent infestation of any kind, and as such decided not to act further than prophylactic spraying. Hvorfor læste du ikke resten? Der var ikke mere, tror jeg. Oh. With best regards, Carl Denton. Pesky pest please pacifications. treat the letters as a final warning, or else the next envelope you'll receive will be from our lawyers. Pesky pests pacifications. Det er godt navn. Jeg kan ikke se en skid nu, hvad? Nej, men det bliver det vildt uhyggeligt. Hold nu op. Næh, minder mig om vores bryllup. Du er så dum. Hvorfor var det, jeg kunne lide dig? Minder mig om vores ægteskab. Whisky! Nej. Er der mere? Hold da op, han er da glad for spritten. Ja, det kan jeg da godt forstå. Sådan det er lidt en spøjs måde, man kontrollerer på, man skal sådan trække i det. Hold da op, ja. Det er også No. Hold nu op! No, dear ghost, we are just having sex. Nå. Ja. En hattekasse. Det er kedeligt, om de kan noget. Man ikke kan noget Ja, de kan jo. De er glade for hatte, hva'? Og torden. Ja, det kan jeg ikke lide. Nej, men jeg kan godt lide musikken til gengæld. Cigarer. Domino. Spil for hele familien. I didn't touch the workshop just like you asked, although I can't imagine the mess that's inside. Also, if you care so much for that room, maybe you should pay more attention to where you leave the keys. I brought them back to your office. Have a nice day. Okay. Interesting. Der er maling ud over den. Not yet. Not yet. I don't think so. Det gør vi ikke lige nu. Der var ikke nogen, der så det.
Oh, I don't like. Han er en spritter. Et sprittersvin. Hvad var I det? don't lyd. Der er lyd. I don't like. Yay! Hvad står der? Et eller andet. Noget. Poppel. Poppel. Det er hunden. Sikkert noget sexlegetøj. Nej. Åh. Oh, honey. Nå, undskyld. Get off. Er det tegninger, eller... Det er godt med malerier. Skal vi gå herind? Køkkenet? Oh, Eller hvad? I don't know. You choose. Jeg er bange uanset hvad. Det ser sgu ellers godt ud. Hold op, hvor er de kommet Very langt. creepy. Ja, i høj grad. Ved du hvad? Den her dør, den er lidt åben. Badeværelset. What could possibly go wrong? I don't like. You have to close the door. I need to take a dump, goddammit. I don't want to be here right now. Tak. I just don't want to be here. Oh. Hvad er det? Rat poison? Okay. Jamen, det er da også fint at have herude. Var der ikke noget med de her små børn? Jo. Jeg kan godt lide, at de så for sikkerheds skyld selvfølgelig har lagt det på den Jeg er ikke nederste sikker på, at der hylde. bor andre end ham. Ikke mere nok. Kan jeg trække? Why would you want to? Kom nu. Kom. Hvorfor? Ej. Nå, det ved den ikke. Thank God. Oh, Oh, I don't like it. Han ser creepy ud. La. Tak. Hvad er det? Below knee prosthesis? Okay. Low the... How the hell did they... Blah. Something. Nå. I just in general don't like. Skal vi slukke efter os? Ja, tak. Stemningsfuldt. Meget. Tak, det var bedre. Altså, Bathroom? ja, det lugter der af, der er noget kvinde her, eller har Altså, været. har været. Jeg er ikke sikker på, at det... Oh, don't do that! Men det har jeg prøvet at lukke. Creepy nok i forvejen, altså. Skal vi tænde vandet her? Jeg kan ikke lide musikken. Nej, den er også ulækker. Det ødelægger Vi meget. går ud i køkkenet, sådan er det. det. er skræmmende af helvedes det. Men Bornholmer der, det er så fantastisk. Nej, ikke når den begynder at sige lyd. Oh, there's blood. No, det der det er vin. Vi lukker lige efter, skal vi ikke det, hvis vi kan få lov til det? Tak. Hvorfor lukker vi dørene? Jamen det er mere, jeg bryder mig ikke om, at hvis... Man ikke kan se, hvis der sker et eller andet. Ja, nå. Er der noget der, vi kan kigge på? Lækker køkken. Udover vinen på gulvet. Og nært spædbarn i ovnen. Hold nu op. I just don't like it. Make it go away. Hvorfor er det, jeg siger ja til det her? Det er fordi, at de Jeg er... godt kan lide at være skræmt eller hvad? Ja, det tror jeg da. I'm not sure. Nej. Sugar. Altså, det sukker der, det tror jeg ikke, jeg skulle have noget af. Nej, det kan farve. Kæmpe bunke æbler. Hvor? Ja. Mega æbler. Her. Det hele Ja, finder det er sted i GMO. Tjernobyl. Ja, GMO. Oh no, the dangers of GMO. Altså, jeg kan lige se på mig på et eller andet tidspunkt, når man bliver ved med at åbne de der døre der, ikke? Jeg er nødt til at lukke øjnene, når vi kommer til det der. Det kan jeg simpelthen. Der er musikken, og der er Er der ikke? torden. Der er ikke. Der. Tak. Og så bruger vi Og så resten af kommer vi- tiden på bare at så sidde kommer vi- her. Nu vil vi ikke mere. Kæmpe æbler. Hold op, hvor bruger de mange æbler. Der er meget muggent. Ja, der er faktisk slet ikke rart. Oregano. Hurra. Alle burde få mere oregano. Altså, jeg har det rigtig skidt med det der med de dørene, fordi... Han er forbandet sprittersvin. Har du læst det, der stod på sadlen? På hvad for en så? Derhen. Nej, på bordet. På bordet var der. Jo, det var der. Ej, hvor er det kvik. Hvad? Hvorfor kan jeg ikke læse, hvad det... Hvorfor kan de ikke skrive ordentligt? Point red. Jamen, de skriver ligesom mig. Booze. Det ligner en indkøbsseddel. Key. Apple 10 key. 10 key? Ja. Nå, vi må finde vores office.
Det er jo, at vi kan tage en smørkniv. Skal vi prøve at gå derhen? Ja, vi lukker lige øjnene med. Hvad var det? I don't know. Et ur? Hvorfor lægger man et ur dernede? Og en fælde? Man kunne prøve at fælde. Kunne man det? Var det ikke uret, tror du? Det var det uret. Kigger du på det? Hvor var det? Er der nogen? Nej, det ser ikke sådan noget. Hvad i What alverden? made the noise? Det ved jeg virkelig ikke. Musefælder! Oh dear. Au. Så vi er lige blevet... Han står bare med verdens rødeste ansigt. Og fødder. Ja, også fødder. Så jeg er nødt til at lukke øjnene det meste af tiden. Skal vi ikke gå ovenpå og se? Det gør Der ser, hvad burde gå galt ved det? Det virker hyggeligt her. Godt spørgsmål. Jeg kan til gengæld meget godt lide sådan en bænk der. Så ærligt sige, jeg kigger ikke, så... Nej. Jamen nu, jeg tror godt, du kan kigge. Der sker ikke noget hyggeligt nu. Det kan du sagtens sige. Ja, en Greyhound. Han har altid meget Han har godt nok noget temperamentsproblemer. Det der kan hvad skete der? Hvad var det? Var der en lyd? Ja. Oh. It's already starting. Oh! Jeg ved ikke, hvad det er. I don't wanna know. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Jeg er allerede startet. Hele min krop, den begynder at gå ondt. Forstå, hvorfor jeg siger Så prøv at kigge nu. I don't... Hvad er det? I don't wanna know. Little Vinny. Got a rat problem, call us. Hvad står der? Faggot? Spændende. And forget about it. Okay, faggot. Blod. Jeg tror, vi går ind i det her rum først. Hvor der ikke er så meget skimmelsvamp. Lad os skifte sådan. Jeg tror, det er blod. Oh, music! Oh, it's a radio. I don't like it. Galactic Grand Opening in Flames. Wow. Oh, and it stopped. Oh. Træk den op. Den anden vej. Der er den anden vej. Nej, det ved jeg ikke. Jeg gider heller ikke at høre det gamle lort. Jeg skriger, hvis den begynder af sig selv. Ja, det. New Face of Music. Nitro. Der er skriblet noget over igen. Ja. Han er jo en syg person. Altså... Og en klam smag i skjorter. Ja, det får jeg selv. Det ved jeg nok ikke. Så ved den ikke. Oh, there's so many doors. So many things to open. Der er garanteret et lig eller et eller andet i en af dem af. For helvede, det var flasker, der væltede ud. Han er jo fuldstændig forsprittet, den her mand. For helvede, altså. Ja, men han har nok fået sammenbrud af en. Og hvad i alverden er det for... Hvad er det? Blodig bandage? Jamen, det er så godt. Jeg kan slet ikke... Jeg har altså ikke kæmpe det hele der. Altså, der er noget kvinde her. Kigger du overhovedet? Jeg kigger en lille smule. En ring! One ring to rule them all. Og der står der noget i den. Se, den er meget fin. Den kan jeg godt tænke mig skal den. Sådan en ring der? Nå, men den ser heller ikke ret dyr ud. Nej. Det var ikke det, der var... Det er ikke noget af det her. Det var ikke det, der var inde i... Han har nogle underlige billeder. Ja. Og spejlet er ødelagt. Og hvad er det der? Er det en mand, der slår en kvinde ihjel? Det synes jeg, det er en god ting at have hængende over sin seng. Det giver den helt rigtige stemning, når man har sex. Sådan en stemning af frygt. Ja. Det var klart. Hvad der sker ved dig, hvis ikke... Jeg buk dig. Min anemone. Det får sådan en negativ klang, det der anemone. Ja. Anemone, det er en af de ord, der ikke lyder så godt. Jeg vil hellere have, at vi har... Anemone, er det en... Det er en plante, ja. Nej, jeg tænker mere... True story. Behind the picture. Of Dorian Gray. Was it true all along? I guess not. Was story? Read to find out. Nej, men anemone, er det ikke en anden betegnelse for bagindgangen? For analsex? Ja, eller for en...
Nej, det tror jeg ikke, det er. altså. Skal du have den i anemonen, din kost? Er det noget af den stil? Altså, ikke lige med de der ord, vel? Nå, okay. Ej, men hvor er det? Ej, altså helt ærligt, mand. Oh, Jesus. Wow. Hold Ej, da op. det gik... Har Er vi det en- bedste? Ej, hvor er det creepy, altså. Fuck. Der er en nøgle. Jamen, den har jeg taget. Ah, okay. Ej, hvad fanden sker der? Han er jo syg i sit sind. Han har altså nogle... Oh, that is creepy. Er det en wolfman? Ja, det kan være, der er... det kan være, der er noget... Det kan være, der er noget... Nej, og er i øvrigt for at vende tilbage. Anemone er mig bekendt ikke et slang for analsex. Nej. Men anemone, det burde være det, vi kaldte chlamydia. Og så chlamydia skulle være den navnet på den blomst. Hvorfor? Chlamydia er sådan et pænt navn. Nej, Chlamydia, kom her. det er bare ondt. Det lyder pænt. Ja, det er godt. My dear friend, have you completely lost your goddamn mind? Yeah, det tror jeg. I know you're going through some hard times, but right now, I really... Det er for i forhold til de der rødhætte, vi så før. Ja. Du er nok nødt til at fortælle mig, fordi jeg kan ikke... Men han er meget, meget vred over, at han havde bedt ham om at lave noget rødhætte noget. Og så har jeg lavet de der... Og så var det det der. Okay. Det havde jeg måske også været sådan lidt mindre tilfreds med. Godt være, jeg skulle flytte stolen. Men jeg ved ikke, om vi kan. Don't like the music. Nu har jeg fundet den der, så kan jeg faktisk... det var bedre. Light. We need more light. Hvorfor er der ikke mulighed for at hoppe ind i kakkelovnen? Det synes jeg nu heller ikke. Nu har vi jo nøglen til... Ja. Jeg tror lige, der var låst. Creepy. Skal vi... Allerede, så skal Nej, jeg tænker, så kan vi gå herhen. Jamen, jeg ved ikke, hvor herhen er. Fordi Det er hen til børneværelset, hvor der lige trillede en bold ud. Yes. I'm not happy about this. Et lille bitte hyggeligt. Ja, det var mig, der lukkede den. Bare roligt. Okay. Jeg kigger ikke. Ej, hvor er det klamt, altså. Og så er det... Hvad er det for noget farve? Oh, turn it on, damn it. Nå, jeg synes, du brokker dig. Hvor Hvad lys? er det? En rangle. Jeg tror, det var en pige, de havde. Eller har, eller har drømt om at få. Det er så typisk, ikke? Man kan godt se, at enten er det, fordi det er en pige, eller fordi, at det er nogle spildesigner, ikke? Der er no way in hell, at det vil være så ryddeligt her. Nej. Er der krydset over mor, eller er det et tilfælde? Det kan jeg ikke rigtig svare på. Crayons. Verdens kedeligste barn. I know you are not. Colorblind. Yeah. What is this? White White pink. Er det faren, der har skrevet det? tror jeg. Jamen, det synes jeg, det er godt i vores konkurrencesamfund. At man får det lidt... Ja, lige præcis. Er du farveblind? Eller er du bare dum? Det er som lærer, så synes jeg jo, det er jo vigtigt, at man er ærlig over for børn. Ja. Godt. Skal vi prøve det hen? Det bestemmer du. Jeg kan ikke lige forholde mig til... Der er låst. Så det er måske meget heldigt. Nu slår jeg til mikken. Ej, hvor har klamt altså. Hvad fanden er det også for nogle billeder? Han er jo dement. Der er et eller andet helt galt med ham. Prøv lige at se. Og en dværg. Jamen selvfølgelig. Om dværg i sig selv er jo creepy, vel? Altså, Det ved jeg ikke. det synes jeg ikke. Jeg har engang set en dværg, der havde den fedeste jakke. Ja, en læderjakke. Det kan jeg godt en huske. lang læderjakke. En rockerdværg. Nej, det var ikke en sådan en slags læderjakke. Det var en lang læderjakke i brun læder. Det så godt ud. På en dværg var den jo ikke lang, kan man sige. Hvor er du ubehagelig. Det er da ikke mig. Han skriver som noget, der Jeg er kan løgn. simpelthen ikke læse det, men jeg tror, der er blod på. Det. Er det ikke et andet billede, den her? Nå. Der var det billede igen. Klamme træer, de har derude. Okay.
Ja, ja. Jeg er ikke rigtig sikker på, at jeg har det så godt med det der. Nej. Altså, hver gang han skal åbne et eller andet, jeg har en anden fornemmelse af, at der faktisk... Han virker til at være lige så... Ja, han er lige så god til at passe på sine ting som dig. Ja, jeg synes allerede, han er blevet mere relatable. Aha. Nej. Det ved jeg ikke. Vi venter lige med det billede der. Der er låst. Det er nok, jeg skulle gøre det. Hold da op. Han er glad for alkohol. Han har altså et sygt forhold til drikkevarer. Ja. Det her, det... Hvis jeg fik lov at... Hvis jeg fik lov at brede mig, ville det meget hurtigt også sådan noget. Ja. Det passer meget godt. Ja? Medalje? Hvorfor? Og en pibe. Yay, I smoke, smokes. When his chips are down. Forbavsende lidt. Okay. Get it right this time. Var det der før? Det ved jeg ikke, det så jeg ikke. Det skulle Ej, nej, det er jo ikke i orden. Mhm. Er der en nøgle her et sted? Det er der garanteret. Jeg kan ikke finde den. Men ellers så er den ikke herinde i det her rum her, så er det bare et andet sted, man går ud af. Oh, don't step on it. Jeg rider dig som en mare, siger billedet. Mm. Ja, det står der jo vel. Nej. Oh, I don't like it. Det er ikke der, vi kom fra, Josefine. I don't want to. Vi skulle ikke have gjort det, skal. Nej. Vi skulle bare have blevet derhen. Vi skulle bare have lavet være, ikke? Vi skulle bare have blevet in the happy place. I wanna stay in the happy place. Kan det være, du skal gå ind og kigge på billedet igen? Jeg kan ikke lide gardinen. Det ved jeg ikke, jeg kigger ikke. Men lyden er også forkert. Just out of reach, står der på væggen. I don't like it. Endnu mere sygt. Det her, det er... Altså, jeg kan ikke... Der blev vinduet lukket. Hold nu op. Så det. Så. I'm sorry, but I need to do this with my eyes closed. Kan du ikke lige fyre op i sådan en cigaret til mig? Ja, jo, the burdens of marriage. Jeg tænder lyset. Se, nu bliver det allerede mere hyggeligt her. Om der ikke bliver lys af. Jo, det gjorde der altså lidt. Nu jeg beklager, men jeg er nødt til at spise noget. Nej, går du ikke. Du må ikke larme sådan. Så har det ændret sig igen. Hvad? Det er jo et helt andet sted, jo. Going in circles, står der på sofaen. Han skrev på sofaen. Ja, var det du bed mærke i? Om der med rødvin, Josefine, han får det aldrig af. Nej, men det var ikke så meget, det var det, der stod, men Døren lukkede sig selv den her gang. I don't like it. Og så lyden. Læg mærke til lyden. Der er ikke nogen lyd lige nu. Jo, der er en baggrundslyd. Selv mig som et døv kan høre det. Der er noget wedding, noget i skuffen. Kan man se noget? Nej. Og ansigter, statuer. Jeg beklager, skat, men jeg er så nødt til at larme. Nej, du skal ikke stå med alt det der underlige nu. Spise. Du skal ikke spise. Der er en kodelås. Yes. Hvad er det? Kan du høre det? Jeg kan godt høre det. Hold da op. Viske, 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 viske. Er der et hint til den lås der? Jeg har ikke bemærket noget. Get it right this time? Der sker noget med billederne. Hvad sker der med billederne? 4, 8, 5. Det der skete der med billederne. Jeg låste op. I'm a genius. Hvad står der? The past holds back. Look closer. The thought alone was the most
doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me? Det lød ligesom, da vi blev gift. Lucy, smut pomfrit. Det var da creepy. Nå, jamen. Så er der en dør til. Never forget. Det vil vi prøve at bestræbe os på, så. Der. Gyngestolen gynger. Jamen, for helvede. Jeg ved godt, at det er billigt, ikke? Men ja, det virker altså udmærket på mig, sådan nogle skæres der. Især fordi det nærmest, det er som om, der er siddet et maleri der. Og hvad er det? A once great artist's new painting laughed out of galleries. What? Okay, så han har været uheldig. Det er ikke gået så godt. Vil du ikke tage den kaffe, der er derude, og putte op i en kop til mig? Hvor er du en engel? Jeg er længere med at smaske. Og spise mine bekymringer. Der er en rotfældt til. Han har et eller andet, han er ikke så glad for de rotter der. Oh, there's something with a light. Den er lukket igen selv. Der hænger et billede af en baby. Babybilleder. Har du set Evil Dead? Jeg skal. Nå. Kan du huske? Kunne du fange referencen? Nej, det kan jeg ikke huske. Nå, det er de der dyre billeder. Jeg tror, du mente baby. Jeg synes det er... Fuck, hvor er det klamt altså. For satan. Nu holder jeg simpelthen op. Der er ikke noget lys. For helvede altså. I satan. Kan han ikke samle det der op? Fuck. Han kommer længere og længere hen i nogle ulækre områder. Nej, det er ikke okay. Jeg vil stoppe det simpelthen. I don't like it. Go away or I shall taunt you a second time. Vi skal jo gå rørt ved det billede. Nej, det var dumt. Nu går vi op lige så stille og glemmer alt om den her frygtelige billig rødvins hovedpine hangover ting. Et håndtag. You're not supposed to touch things. Leave well enough alone. Det var simpelthen et hemmeligt rum. Og nu hænger babybilledet der ikke mere. Oh, thank God. Ja, det ved jeg snart ikke. Where's your God now? Jeg kan godt lide, at du bare sidder og kigger ned i den der. Jeg kan ikke. Nå, nu er der lyst. Og det er ved at gå i stykker. Det minder mig om et Lovecraft-eventyr, hvor at... Han er i limbo. Ja, der er et eller andet helt galt med de billeder der. Ej, for helvede. Alright, du faldt ned. Pain Deep Lies. Det er billederne, der snakker til ham. Der er der et eller andet. Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want all those lovely curves just right. Real women have curves. Du har det gjort det sidste, han sagde. Hvor er vi henne? Der var en rotte, der løb ind i ilden. Verdens dummeste rotte. Det problem der, det løser ved sig selv ret hurtigt. Nu var der en til, der gjorde det. Flere. Men hvor fint. Hvad skete der nu? Ja, men det forsvandt. Hvad for noget? Jamen, billedet, indholdet, det smeltede. Men det... Fuck for satan. Jamen, der var nogen, der valgte at redekorere stuen. Får det en øjeblik til dig? Sig den lyd igen. Undskyld. Kan vi tænde lyset? Jeg kunne godt bruge noget lys. Nej, det kan vi ikke. Ilden er gået ud, og... Ja, men det er så fint. Jeg tænker at flytte rundt og smadre den. Er der noget herhen, vi kan tage? Hvad med den der kiste?
Er det hans hjerte, vi kan høre? Nej, jeg tror... Nå, der ser der meget hyggeligt ud til gengæld. Ja, i de næste 5 sekunder. I de næste 5 sekunder. Jeg synes, at stemningen... Altså, når man tænker på, at jeg hører creepypastas, ikke? Ja. Creepypastas is nothing. En lille bok. Sejt. Det er et spil, der er i early access, så det er ikke helt færdigt. It's been a while. It took me 6 months to be able to hold a pen again. Ja, det går ikke skide godt. 6 long and painful months, but I finally did it. It's still worth, but the pain is just bearable. It still hurts. Not for me to jot down a free line. Hvad? Fortæl. Læs. I think I'll better rest some more before I put ancient philosophers to shame. Så der er sket noget med nogle hænder. Kan jeg vide, om det er de der smadrede flasker, han snakkede om tidligere? Og en dame, der græder. Yes. Is it locked now? Jeg kan slet ikke læse, hvad der står. Nej. Does she really hate me that much, or is her mind starting to slip? I just don't know what to do anymore. Yes. You choose. I don't know. Hey, der er igen en, der er faldet. Uheldigt. Oven på noget eller? Nej, nok er noget. Yes. Hvad? Bare det der med, den lukker døren selv. Det synes jeg er lidt klamt. Der er køkkenet. Hurra! Eller... We sort of know. Nu bliver lyden også sær. Au, Lucy. Du må ikke stikke mig. Au. Det er som substitution for, at hun ikke fik noget med. I don't like their sounds. Og nu falder tingene ned, og Lucy stikker mig. Det giver lidt til stemningen. Nej. Nej. Der er låst. Oh god. Hvor er der en kniv? Jeg vil have en banan. Bananer. Det er også det eneste, jeg hører i mit hoved. Ej, for satan! Lyset gik. Der var en kniv lige ved siden. Lucy, hun er begyndt simpelthen. Nej. Hvad er nu det for noget? Han har et eller andet med æbler. Ja, der er et eller andet med det frugtværk der. Ej, Lucy, hvad laver du? Katten er godt nok generende lige nu. First, I looked for a canvas. Not just any canvas. Ej, han har ikke malet. I had to find a knife. Not one of those bread ones. Det er hud. Sharp as a Så han har malet ved blod. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Spændende. Booze helped keep my hand steady. Men det er der ikke i tvivl om. Du virker også... Helt stabil. Tror vi går. Sådan. Så er vi tilbage. For now. I don't. Shapeless dreams. Au. Skal vi... Sweet Jesus! Did you just buy half of the department store? Honey, you don't even know yet if it's going to be a boy or a girl. No, it's going to be a painting! Ja. Skal vi... Skal vi hvad? Røre ved billedet? Did we have to? Apparently so. Der er mere rødt. Er det flamingoer? Lige umiddelbart ligner det flamingo. I lavaer. Jeg er ikke sikker på, at... Altså Lucy? Skal vi skride igen, synes du? Det gør vi bare. Sådan. Yes. En elevator! Spændende. Ja!
Going down. Going down. Nej, det er ikke sådan, det lyder, skat. Det er ikke... Det Der gik noget, der gik noget, der gik noget. Gik der noget? Ja, der gik noget. Åh. Det er godt, jeg har sat hegnet for. Bemærker du lige det? Ja, det var godt, skat. For your viewing pleasure. Going down. Nej. Hvad er det så, du snakker om? Det er fra Who Framed Roger Rabbit. Going down. Ja. Låst. Hvad er det, der banker? Simpelthen er han går. Låst. Låst. Kan jeg vide, hvor vi skal hen? The one that's open. Der er låst. Spændende. And I don't know. Tilbage i... I'm not looking, so I have no idea. Kigger du væk sted? Nå, det er et billede. Hvad var det for noget billede? Det er der, man kunne lige se den ind. Nøj, hvor klamt. Der er en nøgle. Lucy? Den her dør, den var i øvrigt ikke åben før. Det er frygteligt så glad, han er for det billede af damen, der falder. Ej. Og så musik. Ej, nej. Why'd you stop? That dude was Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one. The cat is attacking. Don't make me beg. Don't make me beg or cut you into a painting. Yeah, doesn't it? Jeg kan snart ikke mere. Det var der, vi kom fra. Det var godt. Au, for helvede. Og så samtidig med det er pissehyggeligt, så kan den være rive hovedet der. Something is gonna change again. Så. Nå, men det er så fint, de lukker døren efter os. Der er æbler igen, Josefine. Han har noget med æbler. Æbler og sprut. Lucy. Vi er ved at blive kattemennesker. Et ræb? Yay. Kan man tage det? Nej. Altså, jeg er ikke sikker på, at jeg helt er sådan med på den her, Lucy. Jamen, jeg kan jo ikke noget. Nej, ikke med Yay! Yes. Nå? Dejligt. Ej, Lucy, nu går du simpelthen ned. Du kravler rundt på mig. Okay. Billedet forsvandt, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke. Det er der. Og der ligger bare ting alle steder. Altså, der er... Good boy. Honey, remember how you said it would be nice to have a cat so that baby could have someone to play with? Well, I just bought us a dog. What? Han virker bare ikke rar. Nej. Honey, do you remember you said you never wanted to be killed and made into a painting? Well, guess what? Surprise! Surprise! En pizza! Nå. For satan, Lucy, det går nas. Og så ringer en telefon. The phone is ringing. Where's Det er the det. phone? I don't like it! Hvor er den? Hello? Yes, speaking. What? What fire? Den er... Oh God. Is she? Which hospital? I'm on my way. Klamt. Er det her, hvordan der rigtig ser ud? Probably. Så kan jeg bedre lide det her look. Okay. Au! Au! Vores kat sidder fat i min brystvort. Det er da ikke noget at grine af. I demand your company. Hvad er det? I don't know.
Alright, let's try this again. Finally managed to play a little banging on the keys. Or one. Det er konen, der skriver. I won't lie, it drives me insane not to have full control of my fingers. Og det var hende, der kunne spille klaver. In any case, I was promptly treated by an elderly husband. Berated by my loving husband, who said I should be resting. Okay. If I don't work at it. The worst thing is, I could swear I smelled liquor. Please not this again. Make up your mind. Yeah. About that. Lucy, jeg synes ikke... igen. Hoho. Men er det ikke lidt ændret igen? Jo. Vi går bare rundt. Vi er videre. For satan altså. I helvede for pis. I'm not a fan. Hej. Fuck. Nå, men det var der ikke nogen. Altså, det er hans værktræk, det er det altså. Det er hans hjerte, der banker. Du. Der var lås, så går vi herhen i stedet. La. Det er jo ellers nogle pæne planter, de har. Ja, det er fint. Og de er sikkert kødende. Aldrig. Der er en note. Well, not today, worse than before. Yes, jeg ved ikke, hvad der stod. It doesn't med every word. Det kunne være, at man skulle tage fat i udviklerne og sige... Man kan ikke læse, hvad der står. Nej. USB. Oh, something got thrown. Det var viften. You want this as well? No. Nej. Ej, Twaggy, jeg er ikke helt enig. Hold op, hvor er han dog... Smattersting. Ej, det er jo heller ikke i orden. Der er kørestolen. Det er ikke kørestol, det er ikke gøren. Nej, det er altså en kørestol, Josefine. Hold nu op. Og nu kunne jeg åbne døren. Det var jo... Jeg lukker lige. Så den blev lukket meget fint selv. Ja, men lad os det snart, så har jeg også temmelig klamt. Ja. Altså, det går værre og værre med ham. Nå, jamen... Så blev den låst. Nej, det er jo ikke okay. Nej, jeg kan ikke lide det. Nø. Nu er der låst der. Døren er åben igen. Nu blev den rigtig åbnet. Sådan. Skal vi lukke? Nu er der helt mørkt. Jeg åbner igen. Sådan. Jeg synes ikke, det Jeg lukker lige igen. Sådan. Hvem har ligget her? Hvorfor står den ovenpå dig, katten? Jeg ved det ikke. From love to madness. Man apprehended after kidnapping his own daughter. Okay. Han er åbenbart... Apparently the man had broken into the children's care center downtown and hvad? Absconded? Our sources claim that the girl was in fact the culprit's daughter, who had previously been removed from his care after a family court ruling. After unsuccessful attempt at negotiations, fearing that the man might harm the child, police officers stormed the building and apprehended the suspect. Eyewitnesses claimed that the paramedics escorted the girl out of the house. The man, still handcuffed, fell to his knee and repeatedly exclaimed, "Please, she is all I have left. And I need some canvas." Ej, nu går du simpelthen ned, ellers så ryger du sgu også i et billede. En nøgle. Nej. We don't want it. Go away.
Ja. Light, damn it, Ja. light. Make it go away. Hvad er det, siger han? Jeg vil ikke ud. Ej, nu. Nu bliver det helt mukkent. Et akut tilfælde af voldsom skimmelsvamp. Hvor blev der hævet døren? Der bliver banket på døren. Jeg ved ikke. Nej. Ej, nu kommer det. Hvad sker der? Ej, nej. Hold Det nu er op. jo sagtens sige lige om lidt, så kommer der et eller andet. Ja, det er klamt altså, det her spil. Mennesker, der finder på sådan noget, ikke? Skal vi stoppe her? Det kan vi godt. Er det det? Men lige tage råd. Til du har råd. Ej, Lucy. Kan du så ikke fyre... Ej, Åh. det er i kørestolen. Kan du så ikke fyre en op til mig? Ej, hvor er det ulækkert. Den kommer herhen fra. Lad os gå herhen. Ja, det er Og meget nøglen vigtigt at passede. følge efter. I will find you driving chair. First step is the hardest. First step is right. The hardest. First step is alrighty. Soveværelset med grammofonpladerne i midten. Og alle de dejlige skabe igen. Jeg kan ikke skæbe. Er der stadig flasker herinde? Nej. Hvad er der nu? Tøj? Godt så. Er det fra et andet tidspunkt? Det kan godt være. Why would you do that? Der er ikke nogen rekord. I will not buy this record. It is scratched. Yeah. Hvad siger den? Se, som jeg siger til dig, ikke en god idé. Er det bagfra? Det kan godt være, at du se, hvordan rummet ser ud. Ej! Det kan du slet ikke mærke til det. Nej, jeg er travlt med at skrue på musikken. Ej, sluk den. Og jeg håber, det ændrer sig igen. Så det tror jeg ikke, Der er godt nok nogle fugtproblemer i det her hus. Ej, hvor ser det ud. Altså, rotter er hans mindste problem. Can't afford a new one. What? Hvad er det der inde i hans protese? Muk eller rød eller... Prosthesis snatchers. Så bliver han normal igen. Why would you want to do that again? Nej, jamen, så gør jeg det ikke mere. Men er der noget nu? I don't know. I don't want to know. Ja, Okay, no. der er låst. Kan det være, du skal gøre det på den anden? Igen. Kig omkring, mens den spiller. Så er døren gået i stykker herhen. Ej. Hvad sker der? Ikke noget. I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. Så det er simpelthen blod. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Nå. Then put the tube in the jar and it just kept coming. Ah, The taste of copper haunted me the entire night. det er jeg da glad for. Why didn't I think of a syringe? Because you're an idiot. Au, for helvede, katten, den jogger lige kloen i patten igen. Jeg
tearing me apart, Lucy. Literally. Oh, and the whispering. Oh. Dumpling all around, dumpling all around, dumpling all around. Så bliver det normalt igen. Dumpling everywhere and Nej, det gør... Jo, se døren. I stepped right on my toes. Det bliver mindre... Det er ligesom om, du spoler tiden tilbage. Eller frem, eller et eller andet. Yes. I'm not a fan. Nej, nu vil jeg ud. Nu gider jeg ikke mere. Sådan. Nu måtte vi godt gå. Nu er der mere med billedet, Jos. Hvad står der? Form emerges. Oh. Det ser ikke ret ud. Nej, det ser slet ikke rart ud. Der er hud. Yay. First I looked for a canvas, not just any canvas. I had to find a knife, not one of those bread ones. Yeah, razor. Ja, det er den samme, han sagde. Last. Og der var det billede, som vi så før. Ej, hvor er det billede. Au, for helvede, nu sætter den i armen. Au, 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 au. Au, au, au. She adds to the tension. I don't like the music. Oh. Nej, Lucy. Hold nu op. Nu er der kæder for døren. Oh, wow. Og brædder. Hold nu op. Just stop it already. Skal du gætte på, der sker et eller andet her? Oh, I don't know. Hvad står der? I don't know. Creators blog. Er vi inde i hans... Wow. Oh, dear God. Nå! Oh! Ja, hvorfor ikke? Ej, hvor er han dog et sygt menneske. Hold så op med at være så syg. Nej, hvad nu det? Nu hænger der en dukke dernede. Det er jo ikke... Nu forsvandt det. Ah, hvor er det forvirrende. I just don't like it. Oh God, make it go. Der er helt... Åh, biber min telefon, så får jeg helt... I'm not a fan. Hvad står der der? Det ved jeg ikke. Læs. Dear sir, if I am to be honest, I can't say your letter was unexpected. Numerous colleagues have informed me that you had previously sought the advice in this matter, and while it is perfectly understandable for a patient to demand a second opinion, I would think 16 concurring opinions would be enough. Still, out of respect for you and your wife, I have examined the case thoroughly, and I have to concur with my colleagues. Involuntary muscle spasms are not uncommon with the patients who have suffered burns as severe as your wife did. Oh. What you refer to as freakish grin and unnerving yelp, though many would find such expressions hurtful, could indeed be manifestation of nerve damage. However, the maniacal laughter you had mentioned does not seem to be physiological symptoms, but rather a purely psychological one. Post-traumatic stress is a well-known phenomenon, and certainly nothing to be ashamed of. As to your demand that we fix your wife, ej, hvor han dog et dejligt varmt menneske. You have to understand. Can you fix my wife too? Du har ikke noget freaky grin. Men nogle gange har du et unnerving yelp. Fix your wife. A parrot on my shoulder. Yeah, I know. A parrot cat. You have to understand that what she went through cannot be undone
with one simple procedure. It is a long, arduous process that will require all your strength and support. Please feel free to contact me or my colleagues should you wish to discuss a long-term... Treatment. Ja. Hvad står der? Another fucking et eller andet, tror jeg. Jeg kan ikke læse det sidste. Han er... Det ved jeg ikke, måske. Sådan. Better. Mm-hmm. Han er jo en mekanar. Åh, for satan! Der. Jamen, døren blæst af. Okay. I do not know my own strengths. Sådan. Yes. Hvad er det? For satan, altså. Det er jo ikke okay. For helvede. Efter den oplevelse, så vælger jeg at åbne alle skabene. Jeg vil ikke mere. Restless Memories. I don't want Sidste rum. Eller hvad? Vi kan også bare stoppe her. Er det det? Hvad synes du indtil videre? So creepy. Ja, det fungerer meget godt. Ja, lad os sige, det var det. Are you sure? Nu begynder katten at spise mit hår. Yes. Oh god. Kan du sige hej hej?